Den her video er betalt og sponsoreret af ProShop og Nvidia. Jeg har ingen skid, mand. Min computer lagger helvede til, mand. Kom nu. Altså, hvad er det for... Spillet lækker, mand! Hmm. 24 hours later. Ja, ja. Frames er lidt boomer. Sådan noget flæk nu. Nemt. Nemt, ja. Okay. I kender nok godt alle det der med, at man lagger i spil. Det vi skal gøre i dag, det er, at vi skal fixe jeres spil. Hvis I ikke ved, hvad for nogle settings I skal bruge i Fortnite, så vil jeg vise det lige her om lidt. Vi skal hoppe ind i Fortnite, se hvad for nogle settings man kan bruge. Dem kan man også bruge i mange andre spil. Og så skal vi forklare lidt omkring, hvad det er, Nvidia Reflex det gør, og hvad Nvidia DLSS det gør. Og så skal vi også lige prøve at spille Fortnite på en 4K-skærm, og så se, hvordan det performer. Jeg vil sammenligne med, hvis det er, at du ikke har de features her på, som jeg forklarer om i videoen, kontra hvis du har dem på. Så lad os hoppe ind i det. Alright, alle sammen, vi er kommet ind på PC nu. Det vi skal se på her, det er settings. Og mere specifikt er det settings i Fortnite. Det der er med det, det er de settings, jeg kommer til at snakke om her og forklare alle de her, hvad de forskellige ting, de gør. Lige efter at have været inde og teste min FPS og så videre. Jamen, så kan jeg egentlig bruge det her i alle slags spil. Du ved, 3D resolution, render, view distance, alt det her anti-aliasing, det forklarer jeg lidt om senere i videoen. Og det kan I sådan set bruge i alle spil. Så jeg forklarer det bare egentlig, hvad det gør i Fortnite, og så kan I jo selv vurdere, om det er noget, I gider at bruge eller ej. Jeg kommer også til at vise, hvad de bedste settings er til Fortnite. Og så vil jeg også lige forklare, hvad det her Nvidia Reflex er og DLSS og så videre. Men som I kan se på venstre hjørne, jeg kan monitor, jeg kan se hvor mange FPS jeg har, og nu kører jeg bare med sådan nogle helt standard settings. Jeg tænker vi prøver på at lande omkring det samme sted, så du ved vi har ligesom den nogenlunde samme FPS at gøre med. Og så se hvor mange FPS vi har. Lige nu er mine frames fuldstændig capped, men mine settings de er smidt op på ultra, det højeste af det højeste, der er nogle ting der er slået fra, men det er bare de settings du ved. Fortnite spørger, har du tænkt dig at bruge de mest anbefalede settings til dit system? Og så bare trykke ja. Så nu tager den de bedste settings der ligesom er. Alright, hvor kan vi lande henne? Det er nok bedst at lande et sted i midten. Og så ned i den bygning hernede. Det kræver gerne, at vi, sådan, du ved, vi er omkring det samme sted og løber den samme rute for ligesom at få det mest sammenlignelige mængde FPS. FPS'en svinger jo afhængig af, hvor man er på mappet, om der er mange træer, om der er mange... Der er færre FPS, når man kigger lige ud, frem for hvis vi bare kigger direkte ned. For der er mindre, den skulle render der. Der lander en her simpelthen. Skal vi lige skyde ham først en gang? Lad os skyde ham! Sådan der. Alright, som I kan se, den I skal sidde og kigge på op i venstre hjørne, det er den, der hedder Average. Det er ligesom den gennemsnitlige. Så hvis vi nu går over for hækken her, vi kigger begge veje, vi går her, kigger den her vej, der har vi sikkert de der 180 FPS. Kigger vi den anden vej, 190, det er lidt bedre, 200. Jeg tror, vi ligger omkring de 170-200 FPS. Det er nok der, vi ligger sådan, nu næsten nede på 50 FPS. Og man kan sige, at eftersom jeg har en 360 Hz skærm, så skal jeg gerne ligge på 360 FPS i hvert fald. Så det her det er jo langt mindre under det, som jeg skal bede om. Mange af jer har måske en 144 Hz eller en 240 Hz. Det vil sige, at I skal også bede om den samme mængde FPS, som jeg har Hz. Men 160-200, I kan også se en average på 175. Og det er selvfølgelig fordi, at spillet det ser rigtig godt ud nu. Alt er på max. Alt er ligesom helt der, hvor det skal være. Men det vi så skal ind og gøre, det er, at hvis vi skal ændre lidt på system latency, som jeg også kommer til at forklare lidt om. Og så skal vi have ændret på settings her, fordi man kan se, at spillet er så flot ud, men har vi brug for alle de skygger der? Har vi brug for, at grafikken er så god? Nej, egentlig ikke. Vi vil gerne have flest mulige frames, fordi at, som alle ved, lag, det skal man ikke bede om. Og hvis du har flest mulige frames, det gør bare, at de spil føles bedre, og du har større chance for at se fjender tidligere, desto flere frames du har. Fordi at desto hurtigere framesene kommer, desto hurtigere kan du nå at se det næste billede, hvor fjenden er. Så sådan rent, du ved, rent videnskabeligt, så har du en bedre chance, hvis du har flere frames. Men ja, vi ligger på omkring de 175 FPS, skal jeg se her, Average. Lad os hoppe ud af spillet, prøve at ændre nogle settings, og så lande præcis samme sted, og så skal vi lige tjekke, hvor mange frames vi faktisk har. Alright. Vi hopper ind i settings her en gang. Det, jeg skal til at snakke om nu, det kan bruges i alle spil. Om det er Fortnite, om det er Apex Legends, om det er Valorant, whatever. Mange af de spil her, som jeg lige har nævnt, og Escape from Tarkov og Rust, de understøtter DLSS og Nvidia Reflex. Hvilket vil sige, at I kan bruge fuldstændig samme settings her. Men vi kommer til at gå igennem settingsene. Hvad synes jeg, I skal bruge? Jeg spiller ikke selv så meget Fortnite, så det er jo ikke sådan, du ved, mega competitive,
men altså ud fra det, som jeg tænker, at giver bedst mulige frames, kontra, hvad har du egentlig brug for? Fullscreen, det skal man bede om. Forskellen på windowed og windowed fullscreen, det er, at der er mere input lag, hvis du tager fullscreen window. Det har noget at gøre med den måde, som grafikkortet kommunikerer på. Fordi når du har fullscreen, så er det, at grafikkortet kommunikerer direkte til din skærm. Hvorimod, at hvis du har kørt fullscreen windowed, jamen, så kommunikerer den egentlig igennem Windows, hvilket siger, der er en lille bitte smule delay, som du ikke skal bede om. Især i et spil som Fortnite, hvor det er meget competitive, hvor det går meget hurtigt, så er det altså med at køre fullscreen. Resolution, der skal I egentlig køre den samme resolution, som jeg skærmer. Jeg kører en 1080p skærm, har en 1440p eller 4K, så skal I køre det. Fordi hvis vi begynder at ændre på resolution her, så begynder det at se træls ud. Hvis det er fordi, I vil gerne have flere frames, jamen, så er der noget andet, I kan gøre. Men I skal køre den samme resolution, som jeg skærmer, ellers kommer det til at se grønne ud. Framerate limit, den kan faktisk være god og så sætte på den samme mængde hertz, som din skærm har, fordi ellers så kan der godt komme det der, hvor det er, at dit spil, det hakker måske nogle små gange. Det vil da i hvert fald hjælpe på, hvis du sætter derned. Så hvis du har en 240 skærm, som mange har efterhånden, så sæt den på 240 fps, fordi du behøver at tænke sig ikke 360 fps. Det er vigtigere at så ligge på en stabil 240 som minimum, frem for at så ramme 300 fps, men du ligger faktisk ned og har 150 fps nogle gange. Så hellere have, at du har et gennemsnit eller minimum fps på 240. Det kan man ikke have. Du kan se op i den her, der hedder 1% her, det er 0,1%. Det er sådan den færreste mængde, eller den mindste mængde frames, jeg nogensinde har haft. Det er 86, og den skal gerne være ret høj. Men i hvert fald, de ting sammen. Vi skal ikke snakke så meget om den. Brightness 100%, contrast, colorblind, whatever. Det er, hvis I hvis I er farveblind, så ændrer det. Hvis I ikke er, så lad være. Den er sgu fin nok, som den er. 3D render resolution. Skulle putte der faktisk stå. 3D resolution. Hvad betyder det her? Jamen, det er simpelthen, at lad os sige, at du kører 50% af den her. Så vil det sige, at du render den halve mængde af din resolution. Lad os nu sige, for eksempel, at du har et 4K TV, og du ser en af mine videoer på YouTube. Den her video, den er måske 4K, så er det en 1080p. Mange videoer på YouTube, de er kun i fuld HD, altså 1080p, som den resolution her. Men hvis du ser det på en 4K-skærm, det gør jo ikke videoen til 4K. Det er lidt det samme princip her. Hvis du kører, lad os sige 4K, men du kører 50% her, eller måske sådan 25%, jamen så vil den render den halve mængde af... Jeg tror faktisk, at hvis du kører 4K og kører 25, så er det teknisk set 1080p. Og så kører du basically en anden resolution, selvom at der står her. Så resolution, den skal stå på det, som din skærm er. Og render resolution, jamen hvis du faktisk gerne vil have flere frames, du kan godt sætte ned. Kom an på, hvor meget quality du har sacrifice. Har du en 1440p skærm, så kan du godt tåle at tage den ned. Men har du en 1080p, så begynder det at blive lidt grynere og træls, hvis du tager den ned. Så kører du 1080p, så kører 100%. View distance. Igen, hvor tit er det, at du skyder nogen mega langt væk i Fortnite? Jeg vil nok smide den ned på omkring enten near eller medium. Har du en rigtig god computer, smid den op på far. Det kan du sagtens. Jeg vil godt kunne tåle at smide den op på far, vil jeg sige. Men ellers så kører den bare ned på medium. Det vil jeg anbefale. Near, det er lige underkanten. Medium til far. Afhængig af, hvor god din computer er, og hvor mange FPS du vil have ekstra. Det gør ikke så meget forskel. Så jeg vil tage den på far. Shadows. Har du brug for det? Nej, fordi det er de shadows, som du ved, som banen viser. Skygger fra træer og bygninger. Det vil du faktisk ikke have, fordi det gør også, at bygninger indenfor, de kan være meget mørke. Især i Warzone også. Så shadows, tag dem fra, hvis der er mulighed for det i forhold til bygningerne. Hvis det er i forhold til spillerne, så skal der være shadows på. Fordi hvis du kan se en skygge, der kommer ind ad døren, så det skal du bede om. Men der er spillet også ret god til at så ligesom tage hensyn til det frem for, du ved, bygninger. Det ved spillet godt selv, at det er det ligeglad med. Det er mere spillerne. Så den kan du faktisk godt tage på off. Anti-aliasing, det kommer faktisk helt an på, hvad du laver. Jeg vil sige, hvis du streamer, så smid det på. Fordi at dit spil kommer til at se så grimt ud, hvis det er, at... Og din stream kommer til at se rigtig grimt ud, hvis du ikke har det på. Det basically gør, det er, at det blødgør kanter. Jeg ved ikke, om du har bemærket i nogle spil. Der er en sådan lige klip her. Men der er der sådan små, du ved, firkanter næsten for hver gang, at der kommer en afrunding. I stedet for, at der er sådan små firkanter, så er det, den afrunder hjørnerne mere. Så det er en ren præference af også. Du får flere frames, hvis du slår det fra. Men jeg vil sige, kør den på en medium eller high. Bare så spillet ser nogenlunde godt ud. Ellers kommer det til at se træls ud. Jeg vil sige, en god medium high, så det er fint. Du bør ikke sætte den helt op i skyerne. Men mindre du streamer, så vil jeg gøre det. Textures skal også være til low. De er ikke særlig vigtige. Det er ikke noget, der gør de spil meget bedre, så dem tager vi også ned, og det giver flere frames. Der er mindre, din grafikkort skal tænke på, så den kan bare fylde nogle frames afsted. FX, den skal også være på low. Der vil jeg ikke bruge for alle mulige fancy ting og tanker. Post-processing, den skal vi også bare sætte på low, fordi det er, hvor meget din grafikkort skal tænke over for at få det bedste eller det næste billede til at se bedre ud. Og igen, desto mindre din grafikkort skal arbejde, desto flere frames kan den sætte afsted, og det er faktisk ikke så vigtigt, så den tager vi også ned. V-sync, aldrig tage det på. V-sync, det gør, at du sammenligner din skærms refresh rate med spillet. Så det vil sige, at du får faktisk lav FPS. Det er lidt det samme, som hvis du har en 240 skærm, og du smider 240 FPS på her. Men V-Sync er en teknologi, der
at gå ind og så faktisk lave noget input lag og input delay. Så lad være med at tage den på, hellere så cap din FPS ved 240 og så slå V-sync fra, hvis du har en 240 skærm. 60 Hz skærm, der kan du godt tage mere, fordi det er en dårlig skærm, men hvis du har 144 Hz for eksempel eller 120 Hz, så cap den her op, hvis du kan det. Jeg vil sige, hvis du har en 240 Hz, så cap den. Hvis du har en 144, så lad være. Motion blur, det skal vi heller ikke bede om. Det ser træls ud, det kommer på konsol. Show FPS, det er også bare hvis du gerne vil have din FPS. Så er der rendering mode her, og det er DirectX eller Direct 12. Direct 12, det er en ny teknologi, som jeg også kan se ud siden, der står beta. Så jeg vil hellere tage den på DirectX 11, og så ligesom have en mere stabil performance frem for Direct 12. Så kør den på DirectX 11. Allow multithreaded rendering. Den er rigtig vigtig, den her, fordi hvis du har en CPU med mange kerner, det har vi efterhånden, så skal vi have derpå, fordi det gør faktisk, at din CPU kan kommunikere bedre med grafikkortet, med spillet. Så helt klart, på med den. GPU crash debugging. Det er kun, hvis du crasher en gang imellem, og du ikke ved, hvad der sker her. Så lad være med at tage den på. Latency markers. Det kræver faktisk et Nvidia-grafikkort, før du kan slå den her til. Den viser vist bare, hvordan din latency er i spillet. Den behøver du ikke. Det er kun, hvis du vil nørde lidt. Så er det her. Nvidia Reflex Low Latency. Hvad betyder det? Nvidia Reflex, det er en smart feature, der er integreret i nogle spil. Valorant, Fortnite, Rust, Escape from Tarkov, Apex Legends, alt det der. Det gør, det er, at basically, når du bevæger din mus, så bliver der sendt et signal ind til din computer, og så skal det igennem dit motherboard, ind igennem din CPU, og så ud på din skærm. Det samme med spillet. Når du så smider et input ind i spillet, så skal systemet sende det fra, musen, hen på CPU'en, hen på grafikkortet, hen på skærmen, og så er det først der, du får det final output. Det gør, det er, at det formindsker procestiden imellem alle de ting der. Så i stedet for, at der er alle mulige processer med, den skal igennem CPU og så videre, så er det, at den optimerer det, og sørger for, at der faktisk bare er lavere latency. Så det er rigtig godt at bruge i spil, fordi det kan være, at i forhold til, hvornår der er nogen, der bliver set på din skærm, det øger faktisk, hvornår du ser folk på skærmen i forhold til, om de kommer rundt om hjørnet. Der er et billede her, der også illustrerer sådan helt præcis, hvordan det foregår. Så den skal faktisk, den skal på samt boost. Den vil jeg bare smide helt op. Latency flash, det har du heller ikke brug for. Det er noget i forhold til at monitor det her med Nvidia Reflex her. DLSS, det er den, der er spændende her, fordi afhængig af, hvad for en slags computer du har, eller om det er, hvad for en slags skærm du har, derimod også computer. Men lad os sige, du har et 3060 Ti-kort. Det har vi snakket om i det tidligere video med Nvidia. Det er et rigtig godt kort, men det er ikke så kraftfuldt igen. Men fordi det har RTX-features, såsom Nvidia Reflex og DLSS, jamen så kan du faktisk få rigtig meget ud af det grafikkort her. DLSS, det er især lavet til 4K, og mit TV her om bagved, det er faktisk 4K og understøtter G-Sync og understøtter 120 Hz. Vi skal prøve at køre computeren der på at sammenligne, hvis vi kører 4K med DLSS og uden DLSS, og så se, hvor stor forskel der er. Fordi du får enormt mange performance gains, hvis du har en højere refresh rate. Det vil sige, hvis du spiller 1440p, så kan det i hvert fald godt betale sig det her. Men det basically gør, det er, at de grafikkort, i stedet for den her render resolution på 100%, jamen så den laver 100% render resolution, men den laver det, så den skalerer det op på en meget mere effektiv måde, en meget mere pænere måde, end hvis du bare sætter spillet til 10 fps, og så sætter render resolution ned. Så det er basically det samme koncept, udover at du ikke mister kvaliteten i spillet, hvilket er best of both worlds. Så spiller du 10 fps, så sæt det på balanced eller quality faktisk. Der er ikke nogen grund til at sætte det på performance, fordi så kommer de spil til at se rigtig, rigtig grimt ud. Så performance er ikke det værd på 10 fps. Det er det, hvis du spiller 4K, eller hvis du spiller 1440p, men hvis du ligesom mig har en 360 Hz skærm, 240 Hz skærm på 10 fps, så smider den på balanced eller quality, fordi så kan spillet sådan lidt selv finde ud af det. Men ja, lad os klikke apply, hop ind samme sted, og så lad os tjekke ud, hvor mange frames vi har. Så er vi inde med battlebussen igen, og allerede nu kan vi se, at vi kører 350 FPS frem for de 150-200, vi kørte før. Den burde faktisk være bedre, når vi lander, fordi lige nu kan vi jo se alt på mappet, hvilket gør, at der er rigtig meget for grafikkortet ligesom at process, men det er jo meget, meget sjældent, man ser så meget. Spillet skal også lige mærke, at vi er inde og have nogle flere frames. Som I kan se, så min average low, den er rigtig ringelig nu, men det er, fordi jeg har lavet nye settings. Spillet skal nogle gange lige køre et par gange, se mappet an og sådan noget der, fordi den gemmer rigtig meget i hukommelsen sådan bagved. Det er lige så vel, som hvis, lad os sige, du spiller en ny bane, jamen du kan jo slet ikke genkende banen, og du ved ikke, hvordan den ser ud. Lige så vel, så kan de grafikkort heller ikke genkende banen her, fordi den ikke har været inde på den før. Men når man lige har spillet 2, 3, 4, 5 games, så skal der gerne være alle problemer ligesom være væk. Men som vi kan huske, vi løb herfra og så hen. Jeg ser, der faktisk på stykker, der lander her, så lad os lige dræbe dem en gang. Men allerede nu, vi sidder og kører næsten 400 frames en gang imellem, hvilket er rigtig godt. Og det er, mens vi er oppe. Så når vi kigger hen, så falder den godt nok lidt. Men lad os slutte med våben her, og så test. Der er ikke særlig mange våben at hente. I må se til, hvis jeg skal spille noget mere Fortnite på stream. Husk nu at se videoen helt til slut, for så forklarer jeg i slutningen af videoen, hvordan du kan vinde nogle V-Bucks. What the... Grunden til, at vi også går ind i en public match, det er fordi, der er rigtig meget at sige i forhold til framesene, når man spiller public, så ligesom for at give den mest, du ved, gennemsnitlig gode...
idé om, hvor mange frames du faktisk skal sidde med, når du bruger alt det her. Ja, jeg er væk med dig. Vi sidder og camper henne. En lille mus. Men som I kan se, jeg har langt flere frames lige nu. Og det er et DLSS Nvidia Reflex. Det gør en lille smule i forhold til frames, men også de helt rigtige settings. Og igen, de settings, jeg har brugt nu, I kan bruge med alle andre spil. I skal tænke på, det er faktisk competitive settings, det jeg har gjort. Fordi det er sådan nogle ting, der ikke rigtig er vigtige, når I sidder og spiller. Men jeg lader os tænke en gang, hvor var det, vi løb fra? Kan det passe? Det har været over en eller anden busk af en art. Kan jeg huske. Har du været herover af? Nej, vi er i hvert fald omkring det samme område. Men som I kan se her lige nu, vi ligger på en average med 330 fps. Det er altså omkring 120 fps. Nej, det er faktisk, vi var nede på 175. Vi er næsten op på næsten en fordobling af de frames, bare ved at ændre lidt på settingsene. Vi har skruet nogle settings ned, fordi de var ikke særlig vigtige. Og det her, det er ligesom den mest optimale mængde FPS, jeg kan få, uden at gå på kompromis med kvalitet i spillet. Eller for meget, du ved, for meget kompromis, fordi spillet ser stadig fint ud. Og især hvis du bare skal, du ved, have mange frames. Fordi framesene er helt klart det, der gør, at du bedre har en chance i spillene. Fordi du ligesom, du kan reagere hurtigere, du ser folk hurtigere osv. Så vi har faktisk en gennemsnit på 350, hvilket vil sige, hvad er på dobbelt så mange FPS, som vi havde før. Kæmpe forskel. Og man kan sige, at jeg har også et rigtig godt grafikkort, og det er derfor, jeg har dobbelt så mange FPS. Nej, ikke alene. Hvis I kører de samme sætninger, som jeg gjorde før, så havde I også mindre FPS, end jeg havde, fordi jeg havde et kraftigere grafikkort. I kommer også til at have mindre FPS, end jeg har, hvis I ikke har samme grafikkort, eller I har noget under. Fordi at, ja, der bare ikke er lige så meget power. Men 350 average, det er rigtig godt. Og number one percentage ligger også på 177, 172, og det er ligesom den minimum procent. Det vil sige, at jamen, jeg kommer næsten aldrig under 144, og det er rigtig godt, især hvis man nu fx kører 144 Hz. Så kommer du aldrig under det næsten. Så ja, I kan også se, at mit grafikkort arbejder næsten ikke engang. Det er jo kun på 50%. Så der er rigeligt smæk på at give jer det samme med CPU'en. Så hvis man skulle streame for eksempel, jamen, så er det også helt fint. Men ja, som I siger, de settings her, mega gode. Hop ind og prøv dem selv, og så se, om det ikke hjælper, hvis I forvejen har nogle settings, hvor I sådan ikke lige helt ved, om det er det, I skal bede om. Og husk, hvis I har et RTX-kort, slå DLSS til og Nvidia Reflex, eventuelt på balance, hvis I har 10 SP, og så, du ved, performance, hvis det er, I har 4K. Jeg vil hoppe over nu på mit setup bag mig, og så smide samme computer til, og så køre samme program heroppe i hjørnet. Og så skal vi altså lige se, hvis vi smider alt hvis vi smider det helt på 4K uden DLSS, og så med DLSS, hvor stor en forskel gør det egentlig? Det tror jeg altså, den er ret vild. Jeg har fået sat min gamingcomputer herhen. Store Magnificent Beast RTX 3080 Ti. Kæmpe maskine det der. Så har jeg sat det til mit TV her, og det her TV, det er et LG TV med 120 Hz G-Sync, hvilket også gør, at det er langt bedre game på. Og så har det 4K. Jeg er rigtig spændt på det her, fordi jeg har faktisk aldrig spillet 4K. Jeg har faktisk aldrig set sådan nogle store spil i 4K. Jeg rocker en Xbox controller her engang, fordi jeg har ikke lige mus-tastatur. Det er heller ikke så godt, hvis man skal sidde i en sofa. I kan se, den står stadig på 10 SP. Det skal den ikke. Den skal op på 14. Eller i hvert fald 4K, fordi skærmen er selvfølgelig 4K. Er du gal, det ser godt ud. Det er jo ikke så tydeligt at se på kamera heller, men I kan se her for eksempel, hvis jeg nu sætter render resolution, den er sat ned på 67%, og hvis man skal kunne ændre på den, så er det, man skal slå DLSS fra, og det er fordi DLSS går ind og gør det samme, som 3D resolution kan gøre, men den gør det smartere, så de spil det ligesom stadig ser pænt ud. DLSS, den står på balance nu, men jeg tror næsten godt, vi kan prøve at sætte den på performance, så sætter den ned på 50% resolution her. Ej, meningen var, hvis vi skal køre det uden faktisk DLSS til at starte med, så vi ligesom kan se, hvor stor forskel der er på frames og det ene og det andet. Og lad os tage Nvidia Reflex fra os. Vi kører fuldstændig samme settings nu, bare med 4K og så uden Nvidia settingsen her. Som der selvfølgelig er en eksklusiv ting til de her RTX-kort her. Hvis du har GTX, du får ikke DLSS, og du får heller ikke Nvidia Reflex. Lad os hoppe indgave en gang, og så se, hvad I får frames. Jeg er ikke særlig god med controller, og sensen er også alt for høj. Jeg håber lidt, vi kan lande hernede uden de store problemer. Det her, det er ren 4K, vi sidder og spiller lige nu. Utroligt nok. Så har vi faktisk 200... Fuck, et grafikkort, mand! Jeg sidder og rykker 200 frames i 4K. Native. Ingen DLSS. Ingenting overhovedet. Okay, så 230 var det med 4K. Og det er naturlig 4K. Det er, hvor at den bare... Du ved, den render alle de frames, den skal. Det er sådan, at man gør i alle spil. Nu tager jeg så Nvidia featuresne på. Vi tager DLSS på, og vi smider quality på. Skal vi sige quality, hvad står der? Det er lidt, hvad man gerne vil have. Vil du have flest mulige frames? Det vil vi gerne have, fordi, you know, frames wins games. Og så smider vi reflex på, og så trykker vi play igen. Så kører vi igen. Vi skal ned og lande samme sted, hvis vi kan få lov til det. Uden at jeg er helt mongollers med en controller her. Nu skulle vi rigtig gerne have DLSS på. Og så både Nvidia Reflex også. Allerede her kan jeg se, at vi er oppe på næsten 300 frames, når vi er ved at lande hernede. Og spillet ser markant ens ud lige nu. Det er den der 4K. Vi kan se, at vi ligger med omkring 50-60 fps mere. Spillet ser fuldstændig mancy ud i forhold til, hvad det gjorde før.
Jeg faktisk sige, det er lige før, man kan købe en 4K-skærm, der kører 240 Hz. For det her det er sådan en rimelig playable. Og det er det her med, at du får omkring 20-30 fps mere, hvis man slår det her til i mange tilfælde. Hvilket kan gøre meget, især når man sidder og spiller i sådan en høj resolution som det her. Fordi hvis du allerede har 300 frames, hvor vigtigt er det så er 330? Måske ikke så vigtigt. Men sidder du hernede ved de her 200 her, så kan 30 frames til eller fra gøre et stort forskel. Især i mere krævende spil, såsom Escape from Tarkov eller Rust og sådan noget der. Og jeg kan se, når vi kommer herind i bygningen her, så er vi oppe på de 350 fps. Vi sidder altså med 300 fps næsten i 4K. Det er altså helt vanvittigt det her. Ikke alene fordi computeren er rigtig god, og det der med det er, at jeg kan jo køre det her, fordi jeg har et grafikkort til 15.000 kroner. Men I kan faktisk også godt køre i den her kvalitet her, hvis I bare har RTX-kortene, fordi det her DLSS, det hjælper så meget på kvaliteten. Jeg kan overhovedet ikke se forskel på kvalitet i forhold til dengang, vi kørte helt native 4K, og så det her, hvor vi faktisk kører den halve mængde render-ting, som vi oprindeligt kørte med. Men ja, return to lobby en gang. Det var det for den video her. Jeg vil gerne sige tusind tak til Nvidia og Prusa for at vi sponsorerede den her video og de to tidlige videoer, hvor jeg har siddet og snakket lidt om computer omkring alt det her med Nvidia Reflex og alle de features, der nu engang er med de her RTX-kort her. Hvis I godt kunne tænke at læse mere om det, så er der link ned til det i beskrivelsen til Nvidias hjemmeside. Hvis I godt kunne tænke jer en fed computer, hvor de her grafikkort er i, så er der også link til Prusa nede under. De har både færdigbygget PC'er, og så har de også sådan nogle komponentdeals, hvor man faktisk kan købe grafikkortene også. Som sagt, i starten af videoen, så er det, at jeg lovede at give 13.500 V-Bucks ud til en af jer heldige derude. Hvis I gerne vil vinde dem, så skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeres yndlingsspil er. Hvad for grafikkort kunne I godt tænke jer til jeres computer? Skal det være et RTX 3060 Ti? Skal det være 3080? Skal det være 3090? Hvad kunne I godt tænke jer? Og så trækker jeg en heldig vinder om en uges tid. Ses derude. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video.